Aikido, det er en japansk kampkunst. Og det særlige ved Aikido, det er, at filosofien bag Aikido går ud på at møde en modstand eller en konflikt på en måde, sådan som modstanden eller konflikten ophører med at eksistere. På den måde så undgår man sådan de traditionelle kamp-flugtreaktioner eller instinktive kamp-flugtreaktioner, som eskalerer konflikter i stedet for, kan man sige, at få dem til at ophøre med at eksistere. Hvis man er på sådan et traditionelt konflikthåndteringskursus, så synes jeg i virkeligheden, det store problem med de kurser, det er, at man får nogle sådan helt generelle måder at handle på, eller noget viden om nogle rigtige, korrekte måder at handle på. Men man ved faktisk ikke rigtigt, når man kommer ud, hvordan er det faktisk, jeg skal gøre, når jeg så møder de konflikter, som jeg møder i min egen dagligdag. Og når vi arbejder på kursen, så arbejder vi først selvfølgelig med den her fysiske del af det, som er en rigtig, rigtig vigtig integreret del i vores kurser med Aikido og konflikthåndtering og forebyggelse. Men vi arbejder også med de forskellige problematikker, direkte med de problematikker, som medarbejderne har. Og de kommer med problematikkerne, går hjem igen og får besked på at øve sig på lige præcis de problemstillinger, de står overfor. Og så kommer de tilbage, og så snakker vi om, jamen, hvordan er det gået, og virker det her, eller virker det ikke, og hvad kan vi gøre i stedet for. Og på den måde får de simpelthen nogle deciderede, konkrete redskaber til at møde deres egen modstand i, om man så må sige, deres egen hverdag. Vores længerevarende undervisningsforløb, der har vi arbejdet med Forebyggelsesfonden, eller vi sammen med Forebyggelsesfonden og Amagerforbrænding har vi lavet noget udvikling, noget konfliktforebyggelse for genbrugsvejlederne på Amagerforbrænding. Og netop de genbrugsvejledere er jo meget lidt vant til at sidde på skolebænken, så de har haft flere konflikthåndteringskurser og har ikke rigtig sådan haft glæde af dem, har ikke rigtig følt, at det gjorde en forskel i deres dagligdag. Og vi udarbejdede så derfor det her sådan lidt længerevarende forløb, hvor at vi arbejdede både med teorierne i konflikthåndtering, altså konflikttrappe og reframing og sprog og kropssprog og sådan nogle ting, men også arbejdede med Aikido og arbejdede med den fysiske måde at møde modstand på. Hvordan kan vi integrere det her fysiske også i det arbejde. Og det har altså gjort, at de har husket det bedre, at de virkelig har oplevet, at de har langt færre konflikter efter kurset, end de havde før kurset. Mens vi lavede forløbet på Amagerforbrænding, der havde for det første, så var det vigtigt for os, det var, at vi havde mange sessioner, sådan, så vi havde først noget undervisning, og så kunne medarbejderne gå tilbage på pladsen, og så kunne de øve sig på det, vi havde arbejdet med. Så vi havde så selvfølgelig hver gang sådan en siden sidste runde, hvor vi snakkede om, hvad er det, de har haft glæde af, hvad er det, der stadigvæk er svært. Og der gik de faktisk, og der øvede de sig på det her med, jamen, kan man sige, hvordan undgår jeg at gå ind i en kamp, hvordan arbejder jeg med at møde kunden på en ny måde, på en afslappet måde, på en imødekommende måde. Så noget af det vigtigste, kan man sige, det som vi altid havde med, det er det her med kampflugt. Hvordan undgår jeg at gå ind i den her kamp, fordi det er altid helt sikkert, at går jeg ind i kampen, så eskalerer den. Og det er det, som de også sådan mærkede rent fysisk. Så havde vi den fysiske træning med, og så havde vi også altid en eller anden form for konflikthåndteringsteori. Det kunne være konflikttrappen, det kunne være noget sprog, det kunne være noget med vaner og mønstre. Forskellige emner i forhold til kan man sige, sådan teoretisk konflikthåndtering, som vi så underbyggede med det fysiske. Medarbejderne på Amagerforbrænding har i langt de fleste tilfælde mærket en stor forskel på, hvordan de håndterer konflikter nu, i forhold til, hvordan de håndterede konflikter før vi havde kurset. Selvfølgelig var de gode til mange ting før, men det at være blevet bevidst om, hvad det er, man gør, hvornår man går ind i kampen, har gjort en kæmpe forskel for rigtig, rigtig mange af dem. Og det er helt klart, altså også deres arbejdsmiljørepræsentant snakker om, at de faktisk har fået sådan et nyt sprog, og at de er i stand til også nu. Også faktisk, vi sluttede det sidste kursus her ved årsskiftet, og det er sådan, at selv nu, der snakker de stadigvæk, kan man sige, det sprog, vi arbejdede med, og de arbejder stadigvæk også ud fra de principper, vi arbejdede med. Så det er sådan, at det faktisk er blevet en integreret del af deres måde at møde konflikter på. Det er meget forskelligt, hvad medarbejderne de har fået ud af det her kursus. Det er sådan, at nogen vil synes, at det er arbejdet med at slippe, kan man sige, kampflugt, slippe det her kampinstinkt og prøve at møde på en ny måde. Nogen huskede sådan noget som reframing, noget med at prøve at se nye perspektiver, se tingene i en anden ramme.
Nogen synes, det var rigtig vigtigt, hvordan jeg møder kunden, hvordan jeg stopper kunden. Vi havde også sådan en træning med fysisk, hvordan stopper jeg kunden, så kunden ikke når at, kan man sige, at aflevere affaldet det forkerte sted. Og fordi at hvis man stopper for sent, så er man også i sig selv et eller andet sted begyndt at bevæge sig ind i en konflikt, eller det bliver i hvert fald meget nemt sådan. Det, at vi arbejdede på sådan en ny måde, det har betydet, at de har også nærmest betragtet kurset som et af de bedste teambuilding-kurser, de har været på, fordi at de også samarbejdsmæssigt har fået arbejdet på en ny måde, arbejdet med kroppens måde at reagere på sammen. Så sådan også internt medarbejdermæssigt har det betydet rigtig meget for dem at arbejde med de her ting på en helt ny måde. Vi er nu gået i gang med et nyt forebyggelsesfondsprojekt med Arriva og buschaufførerne i Arriva, hvor at vi faktisk også, ud over den almindelige konflikthåndtering og den almindelige, kan man sige, det arbejdet med kampflugt, så også arbejder lidt mere med rent fysisk, hvordan chaufførerne de kan passe på sig selv, hvis der kommer nogen og overfalder dem. Chaufførerne sidder jo meget låst i deres stol, når de sidder og kører, eller når de tager imod billettering og den slags ting. Så der er sådan en ny problemstilling i forhold til hvad vi har prøvet med Amagerforbrændingsgenbrugsvejledere, og den arbejder vi så videre med. Det er jo selvfølgelig noget, som vi udvikler sammen med Arriva i forebyggelsesfondsprojektet.